Jeg kan klappe med en hånd. Se Anne Eleonora Jørgensen som den skønne Helene. Siger du, at der står 1 million? Se Jesper Christensen som advokat. Hvis du har en datter, så ryger hele den kontrakt, du har skrevet med Helene på gulvet. Og mød bedemanden Peter Gansler. Det må sgu da være noget, du kan ordne. Nej, jeg kan ikke ordne det, så du ikke har nogen datter. Jeg har brug for en til at køre for mig. Det kunne du jo godt også. Der kommer jo kister efter dem. Det er en dejlig bil. Se dem og mange andre sammen med Jens Okking. Jeg er ikke så begejstret for, at vi bliver overhalet. Tak for gaven. Et umage par skal løse en umage opgave. Optaget på rigtig film, i farver og med kun let rystet kamera. Jeg har ikke nogen børn. Far forretningsmand og mor bedemand. Hvad for en slags mand er du, Sarnest? Jeg tror nok mere, jeg er den der enlige type. Sådan single. Det er en lille patetiske skiderik. Hvor gjorde du? Faktisk ligner. Man kan ikke leve uden en kvinde. Skal vi til at begynde at have hemmeligheder for hinanden? Jeg har ikke nogen datter. Vi ligner jo hinanden. En film om myndeti, mærkeligt venskab, misforståelser og den altid lurende kærlighed. Det var magi. Med én hånd. Nej, jeg tror ikke, jeg kan. Jeg tror ikke, jeg kan rende mig i røven. To døde fra bassinet og to balsamerede.